Vi er i Roskilde, hvor Dansk Kano- og Kajakforbund holder årsmøde og temadag. Og der har også været præsentation af nogle nye ting med Team Danmarks støttede ATK-koncept. Men om knap 125 dage, der er en stor arrangement, der hedder OL. Og jeg står her med Team Danmark-konsulenten Nikolaj Holmbro. Hvad har I forventninger til kajakroerne ved OL? Må vi jo først se, hvor mange der kvalificerer sig. Vi mangler jo stadigvæk at få K2 200 meter på plads. Det håber vi, det sker der midt i maj måned i Poznan. Og så bliver det spændende at følge. Umiddelbart er kajak ikke udråbt som nogle af dem, der er medaljekandidater, men det er klart, der er et medaljepotentiale blandt nogle af kajakroerne. Danmarks Sejlersforbund har officielt udtaget en roer, Henriette Engel Hansen, K1 500 meter. Men der blev også vundet nogle nationspladser sidste år ved VM i Ungarn. Hvordan ser I mulighederne for, at de her nationspladser måske også kan omdannes til nogle gode resultater? Vi håber jo meget, at det arbejde, der bliver lavet, seriøse arbejde, der bliver lavet med den K4, der har kvalificeret, der er kvalificeret, at man kan finde den rette besætning til det, og den kan gå ind og lave et godt resultat. Og det kan også godt være, at der bliver den mulighed, at der blandt de fire, der bliver udtaget, kunne være en eller eventuelt to plus to, som kunne gå ind og gøre noget på K1 og K2. Det vil tiden vise, men der har forbundet jo lavet nogle snorlige udtalelseskriterier på det, og vi venter i spænding til, hvordan det kommer til at foregå. Sidste år efter et par stævner ved VM, der var Team Danmark også lidt ude med riven og sagde, at det kunne godt være, at nogle af roerne skulle give den en lille skalle. Har du efterfølgende kunne se, at der er blevet gået til den med henblik på, nu var det snart OL? Nej, men jeg synes, at vi har jo, nu har jeg selv været med til et par VM-sæt de sidste par år med kajak, og vi synes, at det er en rigtig god udvikling, kajak er inde i. Vi synes, det er rigtig fint, at de kvalificerer sig til finalerne, og der hvor vi jo godt kunne tænke os, og det kan kajak også, skulle jeg helt så sige, godt kunne tænke os, at der også bliver præsteret, altså man kommer på medaljeskammelen. Så vi har jo sammen med træner og sportschef, sammen med vores eksperter, prøvet at tilrettelægge de mest optimale forløb, således at der bliver de bedste muligheder for roerne for at lave en god præstation i London. I dag her i Roskilde, der har vi også fået en præsentation af det nye aldersrelaterede træningskoncept. Det er altså ikke for elitecenteret, men det er for de lidt yngre roer. Det er noget, I har gået ind og støttet med nogle midler. Hvorfor har I gerne vil bakke op omkring det her? Jamen, vi har jo nu efterhånden en aftale med 22 forbund, som er inde og arbejde med ATK. Nogle er ved at færdiggøre deres materialer, nogle har haft det til at fungere og har implementeret det gennem de sidste par år osv. Og det, der er rigtig, rigtig vigtigt, det er jo, at man på forskningsbaseret viden går ind og anbefaler træning for børn og unge, således at man følger deres talent og deres udvikling, så de får den korrekte træning. Nogle gange kan man jo opleve, det kunne også være i andre sportsgrene i kajak, at træner, som man ville træne voksne, og det er jo ikke altid en rigtig træning i forhold til børn. Så vi har store forventninger til, at det bliver taget godt imod her i kajakforbundet med det aldersrelaterede træningskoncept, og at det på lang sigt måske også kan kaste nogle medaljer af sig, men i hvert fald, som også er blevet snakket om herinde, at man skaber et rigtig godt træningsmiljø for børn og unge, baseret på deres præmisser.